det er alle spillere, der har lyst til at spille og ikke har nogen makker. Selvom du har en makker, kan du også sætte den med. Så møder du op, så bliver der sat noget spil i gang. Så hygger du dig med det, så spiller man 40 minutter, laver nye hold, tæller op, hvor mange point har vi vundet her. Spiller nye hold, 40 minutter, nyt. Slutter vi af med en kop kaffe og hygge og snak om de fantastiske slag, vi har opnået i løbet af vores spil. Det er alle niveauer, fordi vi laver det sådan, så det passer ind med, at forskellige mennesker de bliver sat sammen, sådan, så det passer. Vi laver det for eksempel om tirsdagen, hvor det er for damer. Vi laver det om torsdagen, formiddagen, hvor det er for MK'er. Torsdag aften, hvor det er for MK'er fra 18 til 20. Så laver vi det om søndagen fra 10 til 12, hvor det er for alle. Familietennis, det er, hvor man kommer og prøver at spille tennis og tager sin familie med, så alle får lov at prøve, og alle får lov at spille. Men man møder bare op, når det er annonceret på hjemmesiden. Vi laver meget forskelligt, og det er forskellige niveauer, fordi der kommer nogle børn, som aldrig har prøvet at slå til en bold før, og nogle, som kommer op med forældrene nogle gange. Vi har også rigtig mange spillere, som har startet ud med familietennis og så er kommet til træning senere. Der kommer en langsom bold til dig. Og langsom bold, det må vi ikke vente på. Langsom bold, der skal vi komme i møde. Den tager vi om lidt. Gør. Kom op, kom op! Hvor er det fjer? De kæmper for at få fjer. Det er indianerfjer. Okay. Altså, det er noget med, at man har klaret sig godt, ikke? Kom!